Hjertelig velkommen til Online Markedsføring for Små Fisk. En podcast for dig, der gerne vil gå fra at være en lille fisk til at være en online haj. Din vært er Lisa Halsgaard fra onlinehaj.dk. Du lytter til episode nummer 161. I dag skal vi tale om en af de misforståelser, der findes i forhold til e-mail markedsføring. Og jeg synes, det egentlig er på tide, at vi får det her på det rene, fordi hvis du har fulgt mig i længere tid, så ved du, at jeg altid fabler om, hvor vigtigt det er at have en e-mail-liste, hvor vigtigt det er at sende e-mails, hvor vigtigt det er at sende mange e-mails, og hvor effektivt det er. Og det er altid vigtigt at holde fast i, fordi det er stadigvæk fuldstændig rigtigt. Der er bare noget, jeg synes, vi er nødt til at tale om, og det er i forhold til, når man vælger at køre en kampagne for eksempel. Så er der lidt blevet solgt ideen om, jamen vi kan bare lave en e-mail-kampagne. Det er en rigtig god idé at sende nogle e-mails ud, og så kan vi sælge en hel masse produkter. Det er nemlig, problemet med det er, at det er både rigtigt og forkert. Sagen er nemlig, at det meget er et spørgsmål om tal. Det er faktisk sådan et numbers game, vi skal ud i for at kunne regne ud, om det her det er nok. Hvis du er relativt nystartet, hvis du har en meget, meget lille liste, hvis du har en liste, der er sådan lidt træt, altså det vil sige, at de er ikke vant til at høre særlig meget fra dig, så kan man sige, at en salgskampagne udelukkende med e-mails, den kan selvfølgelig sætte fod under listen, sådan at du kan få sorteret i dem. Der vil være nogen, der afmelder sig, og du vil kunne kigge på, hvem der åbner dine mails, og hvem der ikke gør. Sagen er, at det vi er nødt til at kigge på, det er, at hvis du har en meget, meget lille liste, så kan du altså godt risikere, at du kan lave et kæmpestort stykke arbejde ud af at skrive nogle fantastisk gode e-mails, men så kan du faktisk risikere, at du ikke får et eneste salg ud af det. Og før du så ender med at sidde og slå dig selv oven i hovedet og tænke, åh nej, det er da også bare den rene elendighed, jeg er ikke dygtig nok til at skrive e-mails, så lad os lige prøve for sjov skyld at lave et lille regnestykke. Fordi og jeg har lavet et blogindlæg, der skriver det her det lille regnestykke ud i detaljer. Det skal jeg nok lægge linket til herinde i episodens noter. Og dem finder du i øvrigt på onlinehaj.dk/oh161. Det, jeg har taget udgangspunkt i her, det er et lille simpelt eksempel på, fordi der er jo et spørgsmål om procenter, vi er nødt til at regne med ind. Der er en procentdel, der åbner, der er en procentdel, der klikker, og der vil så være en procentdel, der køber. Og derfor er det, som jeg nævnte i starten af den her udsendelse, jamen det er et spørgsmål om sådan et numbers game. Så lad os prøve at løbe det her eksempel igennem, og så kan du se, hvad det er, jeg mener. Simpelthen som en trøst for dig, der sidder og føler, det er fuldstændig håbløst. Hvis du nu havde for eksempel en liste med 150 læsere, fordi jeg har nemlig hørt nogen, der siger, det kan sagtens lade sig gøre at sælge. Og ja, det kan det godt, hvis det er 150 mennesker, der bare sidder og venter på, at du kommer med et salg til dem. Men lad os bare kigge på de her tal. Ud af de her 150, så er der en vis mængde, som åbner de her e-mails. Og på en god dag, så kan nogle af os svinge os op på 50%. Nogle kan være endnu dygtigere. Hvis det er en ny lille liste, så kan du faktisk være heldig at komme endnu længere op. Ofte vil du faktisk opleve åbningsretter, der er meget lavere end det. Det er ikke unormalt med 20-30% åbningsrate. Men nu siger vi bare, for sjov skyld, at vi siger, lad os bare sige, halvdelen af de her 150, de har åbnet den mail, vi har sendt til dem. Vi har sendt én mail til dem. Nu har vi 75 mennesker, der har åbnet vores mail. Resten, de har ikke reageret, de har ikke set den, de har ikke åbnet den. Det kan du så øge ved, at du sender nogle flere mails om samme emne. Så lad os bare sige, nu er vi virkelig sådan storsindet her, lad os bare sige, at du har maset på og sendt ind til flere mails om samme emne med forskellige overskrifter, hvad ved jeg. Så der er 100 mennesker, der ender med at se det her budskab, du har til dem. Og det er et salgsbudskab, vi har med i. Så vi har 100 mennesker, der har set, at vi har noget, vi gerne vil sælge til dem. Ud af dem, så er der så en vis procentdel, der klikker på de links, du har i dit nyhedsbrev. Fordi selvom de har åbnet vores mail, jamen så ved vi ikke, om de har læst det, der står. Det kan sagtens være, at de er blevet forstyrret og gået igen. Og vi ved heller ikke, om de er så interesserede, at de rent faktisk har lyst til at vide mere. Så lad os bare igen være flinke og sige, at ud af de 100 mennesker, så er der 15%, der klikker sig videre. Nu har vi så 15 mennesker ud af de her 100, der har set vores salgsside. Og ud af de 15 skal vi så håbe på, at der er en procentdel af dem, der vælger at købe noget fra os.
Og her er det så, at man skal ind og kigge på konverteringsrater. Altså, hvor mange procent kan man regne med, der køber noget, når de lander på en salgsside? Og det er fuldstændig umuligt at sætte et universelt tal på. Det kommer fuldstændig an på branche, det kommer an på, hvor købeløsne de er, dem vi sender der ind osv. En konvertering på 10%, det er overhovedet ikke slemt. Det er faktisk et rigtig godt tal. Det er i nogle tilfælde højt sat. Der er mange, der er nede på 0,2% og 0,5%. Og nogen kan så være højere op. Igen, det kommer an på, hvor købeklar de er, dem vi sender ind. Men nu leger vi så, at vi igen flinke og siger, jamen, hvad nu hvis vi siger, at der er 10% af de her 15, der så får lyst til at købe noget af os? Det betyder altså så, at for hver 150 læsere af vores nyhedsbrev, så er der halvanden af dem, der bliver til kunder. Og det er jo ikke for at tage mod fra nogen, der sidder med et nyhedsbrev, men der er to læringer i det her. For det første så er der den læring, at det handler om at få så mange som muligt af de rigtige læsere ind på dit nyhedsbrev. For så vil de her tal jo kunne blive skruet på, og så vil du kunne nå op på nogle meget bedre rater. Det andet, som er læringen af det er, at ofte når du skal lave en salgskampagne, så er det fantastisk med e-mails, men det er bare sjældent nok, medmindre du har en kæmpe stor aktiv liste. Det er de færreste af os, der kan nøjes med kun at sende e-mails ud. Det er der nogen, der kan, og så er det typisk, fordi det er en liste, der er gearet til det. Det er en stor liste, det er en aktiv liste, det er en liste, der er vant til, at man sælger på den på den måde. Og så kan det godt lade sig gøre. Men det er bare oplevelsen for rigtig mange, specielt nye, små virksomheder, at der bare ikke er så stor aktivitet på det, man sender ud. For det kræver et, at man er super dygtig til at snekkerere sine e-mails, og to, at de er gearet til at fare ind og købe vores produkter. Så det er egentlig, jeg håber ikke, at jeg har taget mod fra dig. Det er snarere meningen, at du skal gå herfra med den tanke, okay, hvis ikke jeg har solgt nok sidste gang, jeg holdt en salgskampagne med e-mails, så er det måske slet ikke mig, der er noget i vejen med. Så er der måske nogle andre ting, jeg skal have skruet på. Fordi der skal du enten ud og overveje nogle andre måder at lave kampagne på, også fordi vi kommer ikke udenom de e-mails, dem bruger vi uanset hvad for en type kampagne vi laver, men det kan være, at der er nogle andre ting, du skal lægge til for at få det salg, du gerne vil have. Og så skal vi ud og overveje, om vi kan blive endnu dygtigere til at skrive de her tekster i vores e-mail, så vi kan lave noget rigtig, rigtig fornuftigt materiale. Så det handler simpelthen om, at vi skal ud og have den her e-mail-liste til at vokse, sådan at vi kan få meget mere hul igennem, så der er nogle flere, der kan få lyst til at købe de produkter, som vi gerne vil sælge til dem. Så jeg håber, at det var lidt inspiration. Jeg håber ikke, at jeg har taget mod fra dig. Som sagt, så gå ind på onlinehaj.dk/oh161, og så finder du linket ind til den salgsside, hvor jeg fortæller dig meget mere om salgskampagner. For der er nemlig mange flere slags salgskampagner, man kan køre, og dem er jeg ret begejstret for, fordi nogle af dem jo rent faktisk både giver dig flere læsere og giver dig mulighed for at sælge på en lidt mere effektiv måde, end bare at sende en e-mails ud til en lidt for lille e-mail-liste. Hvis du hører den her episode i maj måned, jamen så skal du være opmærksom på, at jeg holder et webinar. Jeg holder det faktisk to gange, den 25. maj kl. 14 og den 26. maj kl. 10. Og det er et webinar, hvor jeg taler om, hvordan jeg er gået fra, og hvordan du kan gå fra spredehagls markedsføring til mere systematisk salg. Det handler alt sammen om salgskampagner, og der kommer vi til at give den gas. Og jeg tager dig lidt med om bag ved kulisserne på, hvordan det foregår i min forretning, og hvordan jeg har bygget min forretning op omkring de her meget effektive salgskampagner. Så hvis du er interesseret i at sælge noget mere til dit publikum, og du er lidt træt af, at det er faldet lidt fladt på maven med det, du har gjort indtil nu, så tror jeg, at du vil holde rigtig meget af det indhold. Og det lægger jeg også linket til inde i episodens noter, onlinehaj.dk/oh161. Og med de ord, så er der bare tilbage at sige, at som sædvanligt vil jeg blive super glad, hvis du har lyst til at gå ind der, hvor du lytter til podcast. Stik en anmeldelse, 5 stjerner, så er der flere, der kan finde frem til podcasten. Hvis du har lyst til at connecte med mig, så er det et rigtig, rigtig godt sted, det er over på LinkedIn. Skriv gerne en besked, at du har fundet mig via podcasten. Jeg bliver så glad, når jeg hører fra nogle af jer, der lytter med, fordi jeg kan ikke rigtig se, hvem der lytter med, og hvad I egentlig får ud af at lytte til det. Så hver gang der er en af jer, der beder om forbindelse med mig derovre og skriver en lille besked til mig, så bliver jeg bare super, super glad. Så det er du hjertelig velkommen til. Du finder mig under Lise Halskov, så det burde være nemt at finde frem til.
Og med de ord, så vil jeg sådan set bare ønske dig en fortsat helt fantastisk dag. Ha' det rigtig godt, indtil vi høres ved igen. Tusind tak, fordi du lyttede med i denne her episode af Online Markedsføring for Små Fisk. Hvis du ikke vil gå glip af nye episoder, så sørg for at abonnere på podcasten i iTunes, Stitcher eller hvor du lytter med. Du kan også finde mere information på onlinehaj.dk.